Mogens Jørgensen, så lukker valgstederne altså snart. Begynder de så at feste op i Hjørring hos Karsten Lauritsen? Ja, og her op hos Karsten Lauritsen, der er man så småt ved at pakke ned efter en hård valgkamp, Karsten. Ja, det har været en lang valgkamp, og jeg tror, den har været hård både for vælgerne, men selvfølgelig også for os kandidater, der er stillet op. Så jeg tror egentlig, alle er glade for, at nu bliver der stemt her indtil klokken 8, og så bliver stemmerne talt op, og så må man jo se, hvor det ender hen det hele. Ja. Og det foregår faktisk ikke så langt herfra, og du sagde, at alle sammen stemmer Venstre her i Hjørring. Ja, det håber jeg i hvert fald, det ved man jo ikke. Jeg kan sige, at jeg har selv stemt på partiet, og jeg har også stemt personligt. Det okay. Kræver måske ikke meget fantasi at gætte på, hvem jeg så har stemt på. Men du har valgt at være her i Hjørring. Hvorfor ikke i København sammen med partiet? Jamen, jeg har bare haft en tradition. Det er tredje gang, jeg stiller op. Og dem, der har hjulpet sig under valgkampen, de vil gerne følge valgaften sammen med kandidaten. Mm. Hvor man enten kan glæde sig og proppe champagne. Propperne. Eller så, er det lagt champagne på kø? Så kan man... noget muserende vin. Champagne, det er lige den dyre ende, ikke? For os nordjyder. Men derfor er jeg her i Nordjylland, for det plejer at være. Og det er dejligt at få afsluttet valgkampen af, uanset hvordan det går på den her måde. Og hvis, Karsten Lauritsen, hvis Blå Blok får regeringsmagten tilbage, så har jeg set dit navn på en liste over ministerkandidater. Ja, men det er jo, der er jo kun en, der bestemmer, hvem der bliver minister. Det er statsministeren. Jeg tror, hvis det bliver Helle Thorning-Schmidt, så næsten med garanti, så ringer hun i hvert fald ikke til mig. Nej, men hvis nu den blå blok... Jamen, nu skal vi først vinde, og valgstederne er ikke lukket endnu, så hvis jeg skal komme med en opfordring til nogen, så skal det være lige at skynde sig hen og få sat et kryds for Venstre. Ja. Men der bliver et eller andet her, i hvert fald sammen med din trofaste medhjælper her i aften. Ja, vi skal drikke lidt øl og lidt vin, og så skal vi følge valgresultatet og optællingen, og så skal vi finde ud af, hvem Danmarks næste statsminister skal være. Jeg håber, det bliver Lars Løkke. Ja. Og du håber også på 4 år mere? Ja, det håber jeg bestemt også på. Jeg synes, det er 7 år. De er gået meget hurtigt, men jeg vil gerne have 4 til, hvis vælgerne vil. Og det finder vi så ud af lidt senere. Det finder vi ud af senere. Slut her fra Hjørring.